følte os fantastiske indgang. Vi har Danmarks bedste mad. Vi holder sammen. Fra 0 til 9. Vi passer på hinanden og sørger for skolepatruljen hver morgen. Holbergskolen har de bedste elever i Københavns Kommune. De kommer aldrig for sent og laver altid deres lektier. Vi har verdens bedste lærer. Vi har den bedste underviser. Sammenholdet er fantastisk. Start på folkeskolen og få det bedre skole. Det er en fornøjelse.